Sammen. I dag skal vi så spille Fortnite, og det er en, der hedder Johan, han skal så spille. Han hedder Anne Egendahl Hostrup, jeg er tier 100, det er fordi, jeg har købt mig derop. Kan du lige kigge og se, om der er kommet en ny opdatering, Johan? Ja, vent lige. Nå, men det er der. Er du? Ja, der er kommet. Nå, men der kommer nogen hver dag, gør der ikke? Eller ja, er det ikke kun? Ikke hver dag. Ikke hver dag, men. Nej, fuck. Hallo, synes I ikke, at det her valårsskin er fedt? Det synes jeg, altså det der skin her. Prøv at se den der money. Sådan der, er vi fandme klar til at spille. Vi spiller 50-50. Nej, vi spiller solo showdown. Fordi det er kun bitches, der spiller 50-50. Okay. Jeg kan lige bevise, at vi er 100. Hey, vi skal lige se. Jeg skal lige bevise, at vi er 100. Nej, Rip, jeg har ikke råd til de der gode skins. Hvad med den her? Prøv at kigge på dansen. Den er fed. Men den køber vi ikke. Og den her. Nå. Nej, du har den der, Matt. Nå. Du var den. Hvad var en? Den der. Nå. Den koster kun 200 V-Bucks. What? Du har råd til den. Vil du have den? Det ved jeg ikke. Hvorfor er det sådan en stjerne over der? Skal vi gå i gang eller hvad med game? Du begynder bare at spille for det. Og det du er Johan, der spiller. Jeg zoomer ikke ind. Eller jo, det er kun nogle par gange, jeg gør det. Kan du lige rykke dit hoved, Johan? Fint nok, så bare sætte det der. Det er perfekt, Johan. Og hvor lander vi henne? Vi lander i Weto. I Weto? Fordi jeg er pro. Ej, jeg tror, jeg lander solgt. Jeg er ikke pro. Det var bare for sjov. Jeg er faktisk fucking lov. I skal også se mig spille Fortnite. Det kommer en anden sæson. Det her, det er første sæson om Fortnite. I gør han? Jo. Vi laver altså, nogle... vi har på et Fortnite. Vi laver nogle episoder. Ja, det er det første episode af Fortnite. Og bagefter kommer der en anden episode, og det er der, hvor jeg spiller. Og jeg er i tier 100, det er bare lige så, I ved det. Men altså, jeg har købt mig frem. Tag en gun, Johan. Du skal væk nu, Johan. Du skal væk nu. Væk! Skynd dig væk! Det er vigtigt, at tænder man dag, for fanden. Hvad? Skynd dig væk nu. Oh fuck, jeg tror, jeg er død. Tag det der hus der. Jamen, det var det, jeg tænkte. Nej! Vi prøver lige at prøve et game. Jeg prøver lige igen, Honey. Du må prøve alle de games. Vi laver lige en ny video til. Nej, vi filmer videre. Okay. Hvis den går ud, så er det, fordi jeg ikke har mere batteri, og så lader jeg den lige op igen. Det er bare lige, så I ved det. I skal lige se nu. skal vi spille det videre, eller hvad? Skal vi købe de her to? Nej. Kom han. Jeg tror, jeg spiller lidt normalt solo. Ja, det gør vi. Synes, det er lidt og jeg er level 20, det er ikke fordi, jeg er lige pro eller andet. Han er pleb. Ja, jeg er pleb. Ej, han er faktisk fin nok. Jeg er okay til det. Men han er ikke sygt god. Han er ikke sygt god, vel? Vel, Matt? Nej, jeg er ikke lige det bedste. Hvis den går ud, så er det fordi, jeg ikke har mere batteri. Ja. Og så laver vi lige hurtigt. Så laver vi lige lidt op, og så laver vi og så kommer den anden episode, ikke? Så er det bare den anden episode, der hører til den her. Ja. Det er min yndlingsdans. Der var bare en, der hakker dig.